Er Dorme-projektet blevet lidt kommercielt her med al den opmærksomhed? Ja, det må man sige. Altså, vi har valgt at skelne meget klart, således at dogmereglerne handler kun om filmen og den måde, filmen bliver lavet på. Og ikke om det hele det apparat, der er udenom, for det vil ikke kunne lade sig gøre, og det vil ruinere filmproducenterne, der står bag det her. Det vigtigste for os er for så vidt, at selve filmen er lavet under streng kontrol af Dogme 95. Man kan sige, at hele det her apparat udenom, det at jeg står her og lader mig interviewe, samtidig med, at jeg ikke må blive krediteret på min film, er jo i dyb kontrast til reglerne, men det er altså det skel, vi har måttet gøre. Vi kan jo ikke holde os selv hemmelige. Det er jo en naturlig del af det, at jeg skulle sælge en film.